Hvem er du? Det ved du godt. Jeg er så heldig. Så er det. Velkommen, Gustav. Du er så flyttet ned til os. Er du så hans familie nu? Det har vi det hele tiden med. Han har hundt mig. Ja, selvfølgelig hedder han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Der er Amanda. Med min stive mor. Hvilken er din älsklingsfärg? Jeg har aldrig riktigt så mycket kompisar. Det er dig. Kia, Anne. Tillykke. Hvem var den første du havde sex med? Spørger du alle om det? Hvad er du mest rädd for? At det hele forsvinder. Hvad fanden er det, du har gang i? Nogen af os, der skal sige noget til Peter. Skot, mand. Jeg er nødt til at indrette det her. Han gør det ikke for mine. Det er en familj, Gustav. Og i en familj så måste man kunna lita på varandra. Og kan vi inte det, så kan vi inte ha det boende her. Du tar hen någonstans. Du skal lämna med. Pappa! Pappa!